video. Der er også kongebørn. Og der har jeg far med igen. Hej, hej. Hvad er det? Det var helt vildt, det er så flot. Altså, vi så det ikke fra nogle kronhjorte. Det var også godt. Okay, ja. Vi kommer ind til flyder. Ja. Du er ind til. Og det er også en flot naturmiljø. Ja. Du har lige lov til at se naturen. Det er smuk, fin natur, det her. Ikke? Er det en flagspæt, det der, far? Det kom den der, far. Kom den der. Kom den der vej, far. Ja. Jeg tror stadig ikke, det bliver en god video. Jeg kan allerede se en fuglerede. Ja. Der bliver der også sådan nogle breder der. Ja, nu filmer du ikke fremad. Filmer du... Og lige der, vi gik derover, der så vi nogle grådkraver. 2 stykker. Den var meget langt væk. Der er ikke rigtig noget at se. Jeg ved ikke, om det er vejret, der ligesom påvirker det. Har du kunnet se noget, eller hvad? Nej. Jeg kan se en lastbil. Den er specielt. Der kommer et lastbil midt ud i skoven. Men altså umiddelbart, så er der ikke nogen fugl at se lige nu. Der er ingen fugl. Du trykker bare på den røde, så stopper den. Jeg tror, det bliver en rigtig god video, det her, ikke også, far?